Ganske kort, hvad er jeres målsætning med hensyn til rottebekæmpelsen? Nedbringe rotterne. Nedbringe rotterne. I planen for rottebekæmpelse skriver I, at det gennemsnitlige antal besøg per anmeldelse fordobles på grund af de nye regler. Men I skriver samtidig, samlet set er indsatsen tilrettelagt med henblik på at opfylde minimumskravene. Er det brandslukning, eller er det rottebekæmpelse? Altså minimumskravene, det er staten, der siger til kommunen, hvad vi skal gøre. Så der handler det om, at vi som kommune skal forholde os til, hvad minimumskravene er. Og det gør vi så på den her måde. Og det koster så nogle flere penge. Og det er det, vi har afsat i fredags. Ja, men er det nok penge? Så vidt jeg kan se, er det 2,3 millioner. Det er i hvert fald det, forvaltningen har vurderet. Så det må jeg jo tro på som politiker. Ja, din egen partikollega Christian Würtz siger, at de snakker om et par millioner kroner oven i budgettet, men at hvis I overhovedet skal kunne komme i nærheden af at levere den vare, at vi så snakker i hvert fald 5 millioner kroner. Ja, og det er det, der kommer ind på gebyret. Kommer det ind på gebyret? Fordi det er et forslag, jeg kan se fra SF, der står, det er 2,3 millioner kroner. Ja, og så lægger du så det ekstra oveni, som er for budgettet, der fandt vi nu et konkret beløb, og så skal resten findes på gebyret. Hvor havner vi så i alt? 5-6 millioner, det må du ikke hænge op med. Ja, det er jo det, I kommer til at bruge i år. Det er jo cirka 5,5. Ja, altså de konkrete tal, det må du snakke med forvaltningen om. Okay. Jeg forholder mig til det politisk. Og politisk har vi afsat penge til det via gebyrer, og via et konkret beløb. Og så har jeg en forventning om, at forvaltningen ordner det. Ja, men hvis I kan se, at det ikke er nok, de penge sætter af på budgettet hvert år. Så må forvaltningen komme tilbage til politikerne. Det vil jeg ikke forholde mig til. Nej.